Hello, Mikkel Kessler here. I'm ready to fight in Herning. And I'm ready to be so far ahead with Isam Perdomo i en lille opvisning. Og vi har også hans træner, Montoya. Hej Mikkel, velkommen. Skal vi give ham en hånd, Mikkel Kessler? Så jeg glæder mig. Mikkel, der har hentet nogle fantastisk flotte nummer. Puder på, boksepuder, hvor vi kan se, at han altså godt kan slå en prober næve, men Mikkel, han kan tåle det. Jeg vil ikke lige give ham en hånd, er det ikke flot det han laver? Det ser da meget fascinerende ud. Og en flot træning. Vi har tit set bokser komme og gå efter 2 minutter. Han leverer altså varen. Han